Hej, jeg hedder Jibby, og jeg er 9 år, og jeg spiller Silkeborg IF. Vi har haft sprinttest, og så har vi spillet noget vennespil, og så nogle pasninger. Og så nu er de i gang med at spille interval. Det var sjovt, så kunne man se, hvor hurtigt man var, og hvor godt man klarede det, og ens på en måde, ja, kondi. Og så, ja, jeg synes, det var rigtig hårdt, og det var fedt, at man kunne se, hvor hurtigt man kunne løbe. Jeg udvikler mig virkelig meget, og hvis jeg gør noget forkert, så får jeg det bare at vide. Og det er rigtig dejligt, så jeg kan gøre det rigtigt næste gang.